Vi er samlet her i dag for at tage afsked med en tvilling, der døde alt for ung. Der er heldigvis stadig et lys. Vi kan stadig nå at redde den anden tvilling. Morderen har sendt os et brev, hvori der står, at om 24 timer vil han dræbe tvillingen. Så vi har stadig tid til at finde morderen og redde barnet. Men lad os alle bede for, at denne tvilling kommer trygt i himlen. Mm, 24 timer, det er ikke meget. Det ved vi godt, ikke? Men et døgn, det kan godt gøre det, hvis vi arbejder hårdt, hvis vi arbejder sammen. Kom nu, ikke? Vi ved det godt. Kom nu. Det er så godt, vi allerede har haft en infiltreret gangstergruppe. Jeg er sikker på, at det er dem, der har gjort det. Jeg ved godt, der er en, der er ved at dø, men min mascara sidder så overhovedet ikke perfekt, så der går lige lidt tid, før vi kan tage afsted. Jeg skal lige røve. Pis! Efter alle de kræfter, vi har brugt på at røve i, kan det eneste, vi har fået, er noget åndssvagt slik. Hvad blev der af alt det sjove? Hvad blev der af sprutten og alle stofferne? Ja, og hvad blev der af sminken og neglelakken? Nu er der overhovedet ikke noget sjovt tilbage. Jeg har heldigvis gemt noget sprut for tidligere. Men til gengæld så har de skrevet om os i avisen. Der er ikke mere slik tilbage i hele byen. Vi er blevet kendte. Nu ved hele byen, at der ikke er mere slik. Og for at hvad du har tid. Hvad er du? Jeg har hørt, det her var der slik. Det passer. Jeg har brugt slik. Hvor mange penge er der? Der er nok. Hvor bor du? Men hvor vi i gamle lavet klokken 9. Bare rolig. Jeg har købt noget slik. Du skulle jo helst være i live til min opring. Hvem er du? Ja, det er fra skadedyrsbekæmpelsen. Vi har hørt, du har rettet på loftet. Det er så sandelig også rigtigt. Du kommer bare med herop. Prøv at se, bare lige derop til højre. Der er noget lige derop. Som om jeg kan genkende den, når jeg ser den. Stop! Hvad derovre? Hvor er han? Han er deroppe. Du skal bare lige dreje på låsen. Jeg ved godt, min negle er helt fucked, men det bliver tid til noget andet. Du er færdig. Jeg skal nok... Hvor er han? De er herhenne. Bare ned ad trappen. Jeg lover, de er lige dernede. Vi skal bare gå ned ad trappen her. Og det er lige dernede. Det. Bare. Hej. Kommer du sikkert? Ja. Hvad? Nå, så det er dig? Nej. Jeg er bedst af dig. Ned på knæ. Du har fortjent at leve. Jeg fortjener at leve med dig. Han lukkede os inde. Det er godt nok uhyggeligt deroppe. Lille pige. Hvad er det? Også ja. Velkommen. Tak. Der er godt nok mange. Er I okay alle sammen? Ja. Ja. Woo!